Det er fordi, jeg siger, at 250.000 ikke er rigtig mange penge, men det ændrer jo ikke det der mit liv på den måde, ikke? Men det er rigtig, rigtig dejligt, og jeg synes, det var fedt bare på den der æren, og så efter alt de her skænderi, som jeg har haft med Brian, du ved, ikke? Og at han troede ikke, at sådan en lille bøsserøv skulle vinde over ham, så var det bare fedt lige at sige, hey, jeg vandt over dig, så kan lære det. Føler du også, du får lidt mere respekt efterhånden, Gustav, fordi vi lærte dig at kende det efterhånden lang tid siden i Dagens Mand, og dengang, der var du sådan vant til at blive sådan lidt latterliggjort, men der er noget, der har ændret sig, ikke? Jo, det har det. Altså, nu har jeg været i gamet i 7 år. Jeg startede i 2008, og jeg var ærlig om, at jeg synes, at mennesker, de begynder at tage mere sådan, respekt for mig og respektere mig mere, du ved, ikke? Og det kan sgu godt være, at jeg er fjollet, jeg siger nogle sjove ting, ikke? Men jeg forsørger mig selv, jeg kæmper for de ting, som jeg vil have, og jeg er meget målrettet, ikke? Så på den måde, så synes jeg ligesom, at folk, de sådan, siger, okay, du kan godt være, du er lidt mærkelig, men vi kan sgu godt lide dig alligevel, ikke? Hmm. Så det er meget rart. Jeg er sgu også mærkelig. Og så kom du jo også til at hænge ud, kan man sige, med nogle af de personer, vi ikke forbinder med reality-tv, fordi det her, det er jo sådan, det er halv game show, halv reality-tv. Ja, det ved jeg godt. Altså, jeg havde heller ikke regnet med, at jeg ville begynde at tage på reality-show sammen med Henrik Kortrup eller altså sådan nogle type mennesker, ikke? Mm. Men det har været en rigtig stor oplevelse for mig at være sammen med sådan nogle her mennesker, for det er ikke noget, jeg er vant til, og jeg har lært rigtig meget af dem. Men jeg vil stadigvæk mene, at det stadig er reality, og så vil jeg også sige, at jeg vil aldrig nogensinde blive for fin til at sige, hvad jeg kommer fra, ikke? Fordi jeg kommer reality til verden, og det er der, ligesom, det er der, hvor man har dannet mit navn, ikke? Så jeg vil altid føle, at jeg er en del af reality verden. Det er godt sagt. Og bliver man så vinder også med dem her på kryds og tværs? Kommer du hjem nu til T hos Henrik Fortrup, eller hvad? Altså, jeg hilser rigtig, rigtig pænt, men jeg må sige, sådan den person, som jeg er kommet tættest på, det er Anne Fønnes Byrk. Jeg var for eksempel til hendes datters fødselsdag her for 2 år siden, Victoria. Så på den måde er vi ligesom kommet godt tæt ind på hinandens liv, ikke? Og det er dejligt, altså. Hvad bliver næste step så, Gustav? Fordi du går jo sådan lidt den vej, fordi nu siger du også, at det her det er reality, men det er jo sådan lidt mindre reality. Hvad bliver næste step, tror du, for dig? Men det er aldrig, måske vi med dans. Ej. Ej, det er nu. Altså, jeg er rigtig, rigtig målrettet, og jeg har rigtig, rigtig mange planer. Og der er også nogle nye ting, som der er på vej nu, ikke? Men altså, jeg står i hvert fald ikke stille, altså. Det gør jeg ikke. Hvordan med pengene, Gustav? Er 250.000 kroner overhovedet noget for dig? Fordi der er jo dem, der siger, at I reality ikke tjener noget som helst. Og der er også dem, der siger, at I tjener sindssygt meget. Jeg har bare været så meget sådan, hvordan kan man sige, med mine penge, der er bare god til at investere dem. Og i reality-verden kan man jo også godt tjene gode penge. Men jeg har bare været så meget sådan, jeg har brugt dem på min lejlighed og på at investere dem og formere dem og på den måde. Ikke? Men det er jo en branche, hvor du tjener hurtigt penge, ikke? Og hvis du tjener meget, så bruger du også meget, ikke? Der har været sådan god og fornuftig, ikke? Så man ser mig i hvert fald ikke i luksusfælden lige i forløb, i hvert fald. Gustav, hvis vi tager dig for 8 år siden, og så dig i dag. Du havde en skarpt defineret rolle i for eksempel For Lækker til Love, hvor du altid lige skulle sætte folk på plads. Hvor meget er du dig selv i dag, når vi sidder og ser dig på skærmen? Hvor meget rolle, og hvor meget er du, Gustav? Jeg tror, det er meget forskelligt, hvad for et format man er i, jo, ikke? Det er ikke fordi, du er også, hvordan kan man sige, når du er i radioen, så er du også på en bestemt måde, fordi så skal du interviewe mig. Og hvis du er sammen med din datter, så er du også på en anden måde, ikke? Og det er ikke fordi, du er fake, men det er bare fordi, hvad for en situation du er i. Og det er det samme med mig. Når vi sætter mig ind i junglen, så bliver jeg nødt til at forholde mig til den lort, jeg er i en meeting. Og når jeg er ude på date, så er det en helt anden slags lort, jeg er inde i, ikke? Så på den måde, jeg ved ikke, hvis du kan bruge svaret. Men det er sådan lidt forskelligt, hvor man er henne, ikke? Men jeg vil da sige, at selvfølgelig, jeg har udviklet mig rigtig meget. Heldigvis, ikke? Og heldigvis også blevet klogere med årene, ikke? Jeg har for eksempel også sagt nej til at medvirke i flere sæsoner For Lækker til Love, fordi nu har jeg ligesom også delt alle de humorer, som der er i København, ikke? Så der er ikke rigtig mere at tage, vel? Jeg har lavet 82 afsnit For Lækker til Love, ikke? Så jeg kan ikke finde flere dyr, der har grimme næser eller grimme ører, desværre. Gustav, uden kamera, så hånden på hjertet, uden kamera, kunne du så finde på at sige til et menneske, at du er simpelthen for ulækker, eller et eller andet? Kunne du det? Jeg synes det ikke. Altså, måske for nogle år siden. I dag vil jeg nok ikke sige det. Men det er nok, fordi jeg hviler mere i mig selv, og dengang hvilede jeg ikke så meget i mig selv. Jeg tror, nogle gange, når du kommer med meget kritik, så er det, fordi du er usikker på dig selv, ikke? Mm. Og jeg vil sige, at i dag er jeg meget mere sikker på mig selv, og jeg elsker meget mere mig selv. Det var godt sagt fra... jeg forstår det godt, og det var godt sagt fra en fyr, som ligesom os andre hele livet igennem jo bliver klogere og klogere. Pengene, skal de også spares op fortsat, Gustav? Er det fortsat drømmen bare at stable penge op derhjemme?
Altså, de ligger på min bankkonto, eller nu, på min firmakonto lige nu. Og så skal de formeres, og så skal jeg i gang med det nye, det nye projekt, som jeg er gang i. Og det skal investeres i det projekt, som jeg er gang i. Ikke? Jeg stopper ikke, før jeg har mit hus på Strandvej. Altså, jeg vil have mit hus på Strandvej. Det skal jeg nok få på et eller andet tidspunkt. Og så gør det faktisk en krig af mig, men det er min drøm, det her hus på Strandvej. Og så drikker jeg bare en jongtjør, og så ved at se stranden, og sådan, I love it, altså. Jeg tror, vi er mange, der går og har den drøm, når vi går nedad. Men, ja, det er rigtigt. Jo, for fanden. Men altså, du kommer ikke langt, hvis du ikke ved, hvor du skal hen. Ikke? Og det er det, der er rigtig vigtigt. Du skal vide, hvor du vil hen i livet. Gustav, du har en plan. Følg den fortsat. Og så tillykke endnu en gang med sejren. Tusind tak. Tusind tak. Og tak, for du ringer. Og tak, for du spurgte, hvordan jeg har det. Fordi jeg har det færdigt, lad os. Radio SLR. God tur hjem med Donnie.